1899. I 1899 udvidede skoleloven sig, så alle børn fik nye fag. Der var cirka 3-4 nye fag. Alle fik sang, historie og geografi, og drengene fik også gymnastik. – 1903 måtte pigerne også begynde på gymnasiet. Det havde hidtil kun været drengene, der måtte gå på gymnasiet, men nu måtte pigerne altså også. Mor, jeg går på gymnasiet. Var det ulovligt? 1967. I 1967 blev det ulovligt for læreren at slå sine elever. Lad komme her. Hey, hvad lige sagde? Det er ulovligt for lærere at slå deres elever nu, så den her tager jeg lige. 1975. I 1975 kom der en ny folkeskolelov, der blandt andet sagde, at forældrene skulle arbejde mere sammen med lærerne, så eleverne kunne få en bedre indflydelse på deres skolegang. Jeg vil gerne have dig til at give min datter mere dansk. Hvorfor? 2000. Nu er vi i år 2000, hvor det blev obligatorisk at gå i skole i 10 år. Fra børnehaveklasse til 9. klasse. Kom så. Nej! Nu skal I Nej, nu skal vi i 0. klasse, fordi du er færdig med børnehave. Kom så, sæt dig. Nu skal alle på en børnehaveklasse, der senere bliver omkøbt til 0. klasse, og så er vi 9 andre klasser. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. 2025. Nu befinder vi os i år 2025, hvor flere og flere elever begynder at bruge ChatGPT på en forkert måde i skolen, fordi de ikke har fået nok undervisning i, hvordan man gør. Og vi hedder... Hvad hedder du? Jeg hedder Emilie. Og du hedder? Nana. Og jeg hedder Laura.